Halløjse alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg prøve noget, som jeg endnu en gang heller aldrig nogensinde har prøvet før. Jeg føler lidt, det er en start på næsten alle mine videoer lige i øjeblikket, men jeg er så villig til at prøve alle mulige crazy ting lige i øjeblikket, og det er også det, vi skal gøre i dag. Jeg har i længere tid nu rigtig godt kunne tænke mig at gøre et eller andet crazy, som for eksempel ikke involverer tatoveringer eller piercinger eller et eller andet dumt andet stil. Og derfor har jeg tænkt mig, at vi i dag skal farve mit hår. Jeg har i rigtig mange år farvet mit hår, og da det var jeg sådan omkring blev 13 år, der tænkte jeg, nu er det på tide, nu skal jeg farve mit hår, nu skal jeg prøve noget nyt. Og det har altid for mig været en måde at udfolde mig og vise, hvem jeg er, og vise min sådan lidt sjove og kreative side. Fordi at man kan lave så mange sjove ting med hårfarver. Jeg har haft lille hår, jeg har haft brunt hår, jeg har haft sort hår, jeg har haft grønt hår, men det var en fejl. Og det var fordi, jeg farvede det, imens det var lille, og så blev det grønt. Det var lidt mærkeligt. Og så har jeg haft lyserødt hår, og det er også det, vi skal farve mit hår i dag. Fordi jeg lavede faktisk en afstemning ind på min Instagram, hvor man kunne være med til at beslutte, om jeg skulle have grønt, eller om jeg skulle have pink hår. Og folk de sagde altså ja til den pinke, som jeg er super glad for, og det er jo det, vi skal gøre i dag, og det glæder mig rigtig meget til. Men en anden grund til, at jeg også gerne vil farve mit hår i dag, det er, fordi det er Pride uge i den her uge. Og der er måske også rigtig mange, der tænker, hvad er det for et flag i baggrunden? Og det er flaget for LGBTQ communityet. Jeg håber, jeg siger det rigtigt. Og det står for homoseksuelle, trans, lesbiske, biseksuelle, og jeg skal komme der ud af. Og i den her uge, der fejrer vi rettighederne for LGBTQ communityet, og det med, at vi kan være den, vi er, og elske den, vi er. Og det er helt fantastisk, især fordi jeg er biseksuel, så den her uge betyder også lidt mere for mig, end så mange andre uger. Så derfor tænker jeg, hvorfor ikke bare farve mit hår og gøre lidt crazy, og jeg har valgt at købe en hårfarve, som faktisk ikke holder sig længe med sådan en skøn udfarve. Så bare roligt, det kommer ikke til at være sådan for evigt. Men jeg glæder mig rigtig meget, og jeg tænker bare, at vi skal gå ned og købe noget hårfarve. Jeg er kommet hjem med noget hårfarve, og jeg er kommet hjem med den her, som er Colorista i farven babylyserød, det tror jeg mere, vi kalder det. Og jeg har købt to, fordi at jeg har prøvet at farve mit hår med den her en gang før, og der var én ikke nok. Og mit hår er dog blevet kortere siden det, men jeg tager altså ikke chancen med at have en eller anden blond spot lige pludselig, fordi jeg ikke har nok hårfarve, så det blev altså til to. Men ud af det, så har jeg også købt noget afblejning, fordi at jeg altså skal have farvet mit hår lidt lysere. Jeg er desværre ikke naturlig blond, som min spidser er. Jeg er desværre sådan en brun leverpostejsfarve her i tøjet, som I nok kan se. Og vi har sådan en pæn streg her med sådan mine udgroninger. Så dem skal jeg altså lige have farvet, sådan så at den her lyserøde farve kan blive endnu mere intens. Så det skal jeg altså i gang med til at starte med, før vi kan farve mit hår lyserødt. Og så skal jeg faktisk også farve mit hår lyserødt på stream, så det bliver ikke alene bare os to. Det bliver jeg sammen med alle de andre, som også ser mit stream på Twitch. Der er link til min stream nede i beskrivelsen, hvis man undrer sig lidt over, hvad det egentlig er. Men når jeg går ud og shoppe, så ender jeg altid ud i at købe lidt ekstra. Og jeg har så kommet til at købe den her, som er en masse ting til, når man skal farve sit hår. Jeg havde allerede en børste i forvejen, men at få sådan en her sød lille skål og nogle spænder, det er rigtig, rigtig godt. Fordi når man skal farve hår, så skal man jo gøre det ned i en mixer. En lille skål. Og jeg bruger altid min mors, og det bliver altid så lidt ødelagt på grund af afblejninger, fordi det er sådan rigtig, rigtig kraftigt. Så jeg tror, det er en meget god idé, at jeg har købt min egen skål for en gang skyld. Men jeg tænker bare, at vi hopper ud på toilettet, fordi jeg skal have farvet mit hår blond. Og det bliver rigtig spændende, fordi det er første gang, jeg tror, jeg gør det alene. Men vi kan godt. Vi er strong, independent woman. Så lad os egentlig bare hoppe ud på toilettet og få fikset det her mareridt. Jeg er kommet ud på toilettet, hvor vi skal mixe den her hårfarve sammen. Så det har jeg egentlig bare tænkt mig at gøre, og så kan jeg lige vise dig, hvordan man gør, hvis der var nogen, der nogensinde havde undret sig over, hvordan det fungerer. I pakken der får man en brugsanvisning med, og så får man nogle handsker med også. Fordi det her det kan være rigtig usundt imod sin hud. Men jeg bruger aldrig handskerne, fordi de er altid sådan størrelse extra large, og jeg har små fingre. Vi får sådan den her med, som er en developer cream, eller fremkalder creme, som vi så pænt kalder det, som jeg skal bruge til at mixe op med noget andet heri. Jeg har også fået en balsam med, som man skal bruge efter man har afbleget sit hår, fordi det er rigtig usundt at afbleje hår. Og så har jeg fået en developer med, som jeg også skal bruge med den store her. Og så blander man de to sammen, og så bum, så er der hårfarve. Jeg har farvet mit hår forholdsvis meget, så det der med at læse en brugsanvisning, det er sådan set ret ligegyldigt for mig. Jeg ved, at den her den skal ned i den her, og så skal de bare mixes sammen, og så kan man egentlig bare gå i gang. Whoopty-doopty, og så skal de bare mixes. Det er så nu, at den her handy lille bøtteskål, den kommer til værks.
Fordi så overfører jeg al farve ned i den her. Det gør det lidt nemmere, sådan for man har det i en tube. I får lige lov til at se mig gennem spejlet her, og jeg vil klare lidt meget for echo. Det er ret normalt på badeværelset, så der er lidt echo. Men jeg har taget et gammelt t-shirt på, fordi at det anbefaler, når man farver hår, især afblejning, fordi at det ødelægger simpelthen alt, hvad det kommer nærheden af. Jeg har blå håndklæde herom i baggrunden, og hvis der kommer afblejning på dem, så kommer der en hvid brun plet på, og det er vi ikke interesseret i. Så det har jeg gjort, og så tænker jeg bare, at vi går i gang. Til sidst så vil jeg udmærke godt, at det er sindssygt dumt at farve sit hår hjemmefra, men jeg har simpelthen ikke 700 kroner til at gå ned til frisøren og få farvet mit hår, så vil jeg hellere gøre det selv til 60-70 kroner. Hvis I får muligheden, guys, så er det værd med at gøre det selv, eller så få en voksen til at hjælpe jer, fordi det er ikke noget, man skal lege med, hvis man ikke er gammel nok. Så er det sagt. Nu har jeg mere eller mindre fået farvet mit hår, og jeg glæder mig til at se, hvad det færdige resultat er. Jeg har stadigvæk lidt tilbage i bunden, men ellers nej, så er jeg done. Og jeg skal lige huske endnu en gang, at jeg så ikke er professionel, og jeg har farvet mit hår ud fra, som jeg altid har gjort det, og det er gået okay. Så lad os håbe på, resultatet bliver okay. Det skal sidde i 30-40 minutter. Det er meget forskelligt fra produkt til produkt, så det holder jeg lige hurtigt øje med. Og så tjekker jeg ind med jer, når det er, at jeg har vasket det ud, og jeg er klar til senere også at skulle farve det lyserødt. Halløjs alle sammen. Jeg er nu kommet ud af badet. Jeg har fået tørret mit hår. Og jeg er faktisk blevet rigtig, rigtig glad for resultatet. Mit ønskede resultat var ikke, at jeg skulle gå fuldstændig blond. Det skal gå for min naturlige hårfarve, som er den der mørke leverpostejsfarve. Og så lyser. Så ser man naturligt ud. Og det er egentlig mere eller mindre det, jeg har fået. Og det er jeg sindssygt glad for. Man kan godt se, at der er sket lidt. Det er selvfølgelig ikke perfekt. Det kan det umuligt blive, når man gør det selv. Men jeg er rigtig glad for resultatet. Og senere hen, så skal vi egentlig bare farve det pink. Og det bliver jo som sagt på mit stream, så det bliver lidt spændende. For jeg kommer til at farve mit hår ind på mit værelse, mens jeg er live på Twitch. Så det bliver lidt interessant. Der kommer sikkert til at være pink ud over det hele, men jeg glæder mig rigtig meget. Og så er jeg klar til Pride i morgen, hvor jeg skal fyre den af og feste og have det virkelig pink. Guys, er I klar til det her? No going back now! Min mor har altid været imod, at jeg har farvet mit hår. Altså, min mor har aldrig kunnet stoppe mig. Jeg vil sige, jeg har gjort rigtig mange ting, hvor jeg har ikke lyttet til mine forældre. Jeg har mere sådan bare gjort, hvad det passede mig. Min mor har været med til at farve mit hår før. Absolut, det har hun. Hun har aldrig sådan rigtig været glad for det. Altså, hun har været med til det, men hun har altid været sådan lidt omkring det. Hvis I alle sammen skriver hej nu, så kan jeg godt optage det og putte det ind i min YouTube-video. Hvis I alle sammen skriver hej YouTube nu, så kan I godt komme med i min video. Oh ja, yeah, så kom det. Hej YouTube. Ja, hvis I bare fortsætter, så kommer I nu på YouTube. Så kan jeg lave sådan en fin boks ud siden, hvor der bare står hej. I bliver alle sammen fame chat. I bliver fame. Oh my god, mom, go get the camera. Og se, der ligger alle goodiesen ned i bunden. Ej, Marie, du er søst verdens største idiot. I swear to god, der røg alt hårfarven lige ned på bordet. Hvor klatter vi det henne? Hvad hvis I havde en kæreste, guys, der ville farve sit hår? Altså, hvis jeres kæreste kom og sagde, nu har jeg lyst til at have pink hår, vil I bare være sådan lidt, that's okay? Eller I vil være sådan lidt, ej, det skal du bare fucking ikke, altså. Slå op, mener I virkelig det? Altså, jeg vil sige, sidste gang jeg farvede mit hår pink, der var der en vis person, der var lidt utilfreds. Og jeg var sådan lidt, hvis man skal være kæreste med mig, så skal man forvente, at du lige pludselig vågner op en dag til din kæreste, hun har pink hår. Hvorfor vil I blive sur, hvis jeres kæreste farver sit hår pink? Er det fordi, det er pinligt? Er det for pinligt at sådan have en kæreste, der render rundt med pink hår? Fordi det ikke ser pænt ud. Okay, så det er derfor. Så du vil ikke være sammen med din kæreste, hvis det var, at... Hvad hvis hun for eksempel tog til frisøren, og frisøren laver noget hår, der du ikke synes, der er pænt? Som er helt normalt, altså hun har fået pandehår, og du ikke synes, pandehår er pænt. Vil du så også bare være sådan, at så gider jeg ikke ses med dig, eller hvad? Ikke før du har fået længere, eller hvad? Der findes jo nogle drenge, også piger for den sags skyld, der er mere til blonde piger, eller for eksempel mørk. Ja, absolut. Og så skal man jo heller ikke være sammen med en crazy pige, der kunne finde på at gøre det her. Altså, nogle gange får vi piger jo bare et flip, og så vil lige pludselig lyst til at gøre et eller andet helt crazy. Så du lige nævne, at det var ved at slå op med hende, fordi hendes frisør gjorde det. Hvis man har den holdning, penge sipster, så er man ikke gammel nok til at have en kæreste. Hår grå ud igen. Ja, lige præcis. Hår grå ud igen.
Og man bliver nødt til at tage nogle chancer. Hvis man som pige vælger at farve sit hår, og ens kæreste er pille med rødder overhænde, er personen så i virkeligheden gammel nok? Altså synes selv, at man skal være åben for ændring af forhold, lige præcis. Altså jeg kan godt se, hvis det er man i en længere tid, altid har været sådan en, ej, jeg gider ikke farve mit hår, og kæresten aldrig har været sådan en into det, og man aldrig sådan rigtig har snakket om det i et parforhold, så vil jeg nok lige sige det til min kæreste først, og være sådan lidt, hey, hvad synes du om den idé? Men jeg vil nok gøre det alligevel, men hvis han synes, det er så forkert, altså, så skal jeg ikke være en del af det. Jeg smutter i bad, folkens. Det tager lige 20 minutter ned i stil. Jeg hopper bare hurtigt ind, får tørret mit hår, og så kommer jeg tilbage igen. Halløjs alle sammen igen. Det er nu mandag, og i fredags der farvede jeg mit hår, og i dag der ser det altså sådan her ud, og jeg synes simpelthen, det er blevet så pænt. Jamen dog. Det er blevet sådan lidt en pastel baby lyserød farve, og jeg synes, det ser så flot ud. Jeg har nemlig været i bad en gang, og det vil sige, at farven er røget en smule ud, og jeg synes, det er blevet så fedt. I lørdags, der var jeg jo til Pride i København, hvor at jeg havde mit flotte pink hår, og det så sindssygt flot ud. Og jeg smed med glæde lige nogle billeder op, så jeg kan se lidt for paraden i lørdags. Det var så fedt, og jeg var så glad for, at jeg farvede mit hår. Og jeg er stadig rigtig glad for det. Og jeg kunne godt overveje at måske beholde det lidt længere, og måske farve det igen, fordi at jeg synes, det passer mig rigtig, rigtig godt og min personlighed. Men lad os nu se, hvordan det bliver. Men tusind tak til alle jer, der har set den her video. Jeg synes, det har været så fedt at filme processen fra at gå fra blond til pink. Det er noget, jeg aldrig har brugt min kanal før. Så jeg håber, I synes, det var fedt. Og så må I meget gerne like og subscribe til min kanal. Det vil betyde alverdens. Og så er jeg sikker på, at jeres far gerne vil tage en tur på McDonald's. Vi ses alle sammen. Tusind tak, fordi I så med. Hej hej.